Welcome to the zombie apocalypse. Now streaming live from Roskilde. Kaffemaskinen, hvordan... Ej, du må godt komme forbi. Køren er kommet på græs. Nej, det er ingen tid, det er lavet på lydprøve. Det er jo grænsen til festivalen. Den er regnet, ikke? En eller anden grund til at klikke noget så spiller I bare. Jamen, det er ikke andre at gøre. Du vil spille i krav. Det er de der tossede mennesker, der er med i det. Det er, der er nogen, der ikke lige har fået skruet alle skruerne ordentligt fast i hovedet på dem, og det... Ja. Gælder det også for dig, så? Det gælder ikke for mig, og det er heller ikke noget, du må sige til nogen, fordi det, de skulle helst ikke finde ud af det. Jeg tror. Hvad er den største udfordring, så ved at spille? Det er de der tossede mennesker. Så kan man tælle det på fingre og en hånd. Hvor mange gange vi har spillet i regnvejr. Jeg kan huske, på Island, så spillede vi bag på en traktors trailer. Og det regnede. På Færøerne, så fik vi sådan et uvejr, at det var nødt til at falde tjælt og sådan noget, og flytte festen indenfor. Og de tre andre gange, det må være noget fin regn.